Nej, lad os stoppe. Okay, den er ikke stoppet. Stop. Okay. Hvordan stopper den her video? Hallo Lasse, hvordan stopper en video? Videoen! Hvordan stopper en video? Jeg gider simpelthen ikke det her. Hvordan stopper en video? Jeg ringer tilbage. Ja, den her video. Ej, Lasse, kommer du ikke lige hen? Jeg ved ikke, hvad der står i videoen. Kommer du ikke hjem og hvor er du henne? Jo. Ja, hvor er du henne? Lige over på den anden side af væggen. Hvad? Jeg er jo på den anden side af væggen. Kommer du ikke lige hen? Hvor er du henne? Altså, jeg stopper på videoen. Okay, jeg kommer nu. Okay, hvor er du henne nu? Jeg kommer bare nu. Ja, er du henne nu? Ja. Jamen, hvor er jeg henne? Lige ved siden af dig, faktisk. Jamen, hvor er vi henne? Ja. Hvor? Jamen, jeg skal stoppe den video. Jeg vil stoppe den her video nu. I din dumme lejlighed. Hvor er du henne?